Jeg ved godt, jeg sagde, at der højst sandsynligt ikke vil komme nogen videoer på kanalen i den her uge her, men oh my days, jeg er nødt til at snakke om, hvad der lige er sket i kampen mellem Belgien og Danmark. Den er legit lige overstået, når jeg optager det her, og jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal vise jer det, men mine følelser sidder fuldstændig ude på tøjet. Altså, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre mig selv, og det bedste, jeg ved, når jeg har det på den måde, det er simpelthen bare at lave en video, sidde og snakke til jer foran kameraet, så here we are. Jeg har lige overværet, Danmark leverer nok den bedste halvleg, jeg nogensinde har set det danske landshold levere. Og så har jeg samtidig lige set, hvor pissehamrende uretfærdigt fodbold desværre nogle gange bare kan være. Hvor skal man starte? I don't even know. Vi taber 2-1 til Belgien i Parken, anden EM-kamp. Og desværre også det andet nederlag, men omvendt, hvad kan man sige, modsat Finland-kampen, hvor man bare, når kampen var slut, så er du bare med den værste følelse nogensinde. Så sidder jeg her, og det er selvfølgelig også en dårlig følelse, fordi vi tabte, men alligevel, så er det bare, altså, jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal, det er så mærkeligt, fordi vi har simpelthen, vi spillede simpelthen så godt, altså, og jeg vil ikke engang være dansk, jeg vil ikke kigge med danske briller og være farvet for at kunne se det, altså, jeg ved godt, statistikker ikke er alt, men selv hvis du ikke kigger statistikker, du kan kigge på kampen, hvordan den forløb, altså, vi fortjente så meget bedre, end det vi fik. Det her, det er fodbold, og det er også følelser, og I ved, at jeg er en person, der kan være meget følelsesladet, specielt når det gælder fodbold, og jeg har oplevet det gang på gang igen med Chelsea i løbet af sæsonen, men landsholdet, det slår det alligevel bare. Altså, når det kommer til stykket, det er nogle helt andre følelser, det sætter i gang hos mig personligt, og der er sikkert mange andre, der har det på samme måde derude også, at en ting, det er, at ens fodboldhold taber det, nå, okay. Men det her, altså, det er bare, hvordan skal man sige det? Altså, det er min identitet. Altså, det er Chelsea også på en måde, men ikke på samme måde. Det er jo noget, jeg selv har opsøgt. Det her, det er, hvad jeg er født med. Jeg er født i Danmark, jeg holder med Danmark, det har gjort hele mit liv. Så at vi kan, altså hver gang der er EM, så er det bare den samme følelse, jeg sidder med. Jeg kan huske, at vi røg ud til Kroatien i 2018. Jeg var fuldstændig smadret resten af aftenen. Rent, altså jeg havde ikke flere følelser tilbage i mig. Tilbage i 2012, sidste slutrunde, vi var med i før, der hvor vi rører ud, hvor vi taber. Jeg tror ikke, vi rører ud der, men vi taber til Portugal, og er basically det, der ligesom gjorde, at vi ikke rigtig havde nogen chancer for at gå videre. Der kan jeg bare huske, at jeg lå bare græd. Jeg var også yngre dengang, selvfølgelig 9 år siden her, men ja, det er bare følelser, det her, på absolut højeste plan, og ja, som sagt, vi taber, og jeg synes, at det er ikke fordi, man skal sidde her og tude over det og sige, ja, vi fortjente bedre, det er så ufortjent, at Belgien vandt. Det er ikke der, jeg sidder og er, fordi de vandt fair and square, de gjorde det, de skulle, og de var bare, de vandt på individuelle præstationer. Det var bare nogle spillere, der bare har højere individuel kvalitet, når det kommer til stykket. Det er det, de vandt på. Så it is what it is, men når vi leverer sådan en kamp, og specielt når vi leverer sådan en kamp ovenpå, hvad vi ved alle sammen, hvad der skete i lørdags, så går vi ind og leverer en fucking mandepræstation mod det nummer 1 rangerede hold i verden, det bedste hold i verden. Nogen vil måske selvfølgelig sige, okay, det er Frankrig, okay, I get it, men ligegyldigt hvad kan vi blive, måske nok blive enige om, at Belgien er nok top 3, hvis ikke top 2 i hvert fald. Nogen måske mener, de er bedre end Frankrig, det er sådan set en anden snak, men at vi kan gøre det, det er så enormt stort, og det er bare, det er også det, der gør det så frustrerende, fordi på den ene side, vi kunne også bare have fået flæk af dem 3-0, og bare sagt, nej, okay, det er, hvad det er. Så det er sådan lidt en, det er sådan lidt ambivalent følelse, fordi på den ene side, så er jeg pisse stolt over, hvor godt vi spillede. På den anden side, så selvfølgelig også træls, at man kan spille så godt. Og stadigvæk, vi er sidst i puljen 5. Vi er sidst i puljen. Eller er vi egentlig det? Nej, undskyld, vi er ikke engang sidst, fordi Rusland ligger under os. Nej, undskyld. Rusland vandt sgu da. Vi er sidst i puljen. Oh my days, vi er sidst i puljen. Det er for sygt. Så ja, wow. Det slog mig lidt af. Lige når Rusland stod Finland. Ja, det er træls. Også bare fordi, hvis vi nu bare fået 1 point. Det havde været så stort. Fordi så havde chancen set. Så vil jeg nærmest sige, at vi bare favoritter til andenpladsen. Jeg synes stadig, at vi ligger godt til den. Det kommer vi selvfølgelig ind på bagefter. Men ja, ja, det ved jeg ikke. Jeg vil dog sige, hvis vi spiller, som vi gjorde i dag, please, mand, og det bliver i Parken igen, hvilket er så fucking vigtigt.
Puh, følelsen er så i løbet af tøjet. I'm so sorry. Hvis, hvis I kan lige føle sig, så værsgo. Hvis det ikke er for jer, I'm so sorry. Men jeg ved ikke engang, hvordan jeg fandt, jeg skal have det i mig. Men oh well. Som jeg vil sige. Altså, vi spiller på hjemmebane mod Rusland. Altafgørende kamp. Altså, hvis vi spiller, som vi gør i dag mod Finland, så banker vi dem jo. Vi er fuldstændig smadret dem. Vi kom til så mange chancer mod et belgisk hold og holdt dem fra at få så mange chancer. Og vi snakker altså et af de absolut bedste hold i verden. Igen, også på individuel kvalitet. Så ja, for fanden, vi skal bare smadre Rusland på tirsdag, altså. Eller er det? Nej, hvornår er det, vi spiller mod Rusland? Er det mandag? Jeg mener, okay, jeg kan ikke huske, om det er mandag eller tirsdag. Jeg tror faktisk, det er mandag. Det er faktisk mandag, vi spiller, ja, mod Rusland. Så ja, der skal bare have hele armen. Og jeg håber bare til alle, der skal ind i parken og se den kamp. Fucking lov mig, I giver den 110%. Fordi det gjorde drengene i dag, og de fortjener også 110% opbakning. That's it. That's how it is. Så ja. Nu kan jeg lige slappe af lidt. Nu er jeg lige, kom lige ud med det. Det er lækkert. Det er derfor, jeg gør det. I mean, det er derfor, jeg gør det. Eller altså, når jeg mener, jeg gør det, det er derfor, jeg laver det her video her. Fordi ja, det er bare rart at komme ud med følelserne. Men ja, altså, jeg tror også bare, det er fordi, at der var så store forventninger oven på det her, eller til det her EM her. Men jeg følte virkelig, at vi havde et landshold, der kunne nå langt. Eller nu siger jeg det, som om vi er ude, men altså, i hvert fald ikke stå i den situation, vi gør i nu. Også selvom vi går videre. Så det er også bare, det ville bare være så antiklimatisk, hvis vi røg ud. Og jeg ved selvfølgelig godt, at det har også noget at gøre med, at vi fik den start mod Finland, som bare ja, kom, fordi der desværre sker noget, der bare sker så sjældent i en fodboldkamp, og som er så altså tragisk. Så ja, det er bare frustrerende. Pisse frustrerende. Og som sagt, jeg har brugt hele sidste år har jeg siddet og set Werner misse chance efter chance, en mod en efter en mod en. Selv Havertz har gjort det, Mount har gjort det. Alle vores offensive spillere har bare været de mest wasteful nogensinde. Altså, de har simpelthen brændt på stribe. Så at se Danmark gøre det til EM, det er fandme ikke lige det, jeg havde brug for. Okay? Det er ikke lige det, jeg manglede i dag. Jeg troede, jeg kunne undslippe Chelsea. Det kan jeg sgu ikke. Jeg skal lige igen, så skal jeg bare sidde og se mit hold bare ikke kunne finde ud af at ramme kassen. Åh, det er fantastisk. Altså, er vi ikke enige om, vi har haft hvad? 40 skud? 40 skud? Vi skod et mål. Vi skod et mål. Og hvad har vi haft imod os? Er vi ikke enige om, at havde Finland overhovedet mere end det? Jeg tror ikke, de havde flere skud på mål, end det de scorede på, men havde de overhovedet flere skud? Hvis de havde, så havde det måske været maks 3. Og så har vi et Belgien i dag, der havde været 4-5 skud eller sådan noget. Jeg bliver ved at lukke 3 mål ind. Oh man, jeg føler mig som en eller anden, jeg føler mig som AFTV eller Angry Rant Man, og så der bare sidder og fucking går amok her, man. Åh, det er lækkert. Og jeg er så glad for, hvis der sidder nogen af jer, der ser videoen og sidder og lytter til det. Det er fantastisk. Jeg elsker jer. Tak fordi, at jeg har den her platform til at komme ud med det. Det er fantastisk. Så ja, altså, I don't know. Lad os bare gå over kampen, som den foregik. Først og fremmest, jeg så ikke 1-0 målet, fordi fuck you see. Jeg kunne ikke komme ind på deres streaming-app på mit TV, så jeg så ikke det første mål. Så jeg får lige pludselig en besked, bare sådan, Danmark er foran, jeg bare sådan lidt. You fucking kidding me. Så jeg tænder selvfølgelig TV'et, og jeg får det legit, jeg når lige at se det sidste replay målet, så jeg bare sådan, nah, fedt. Så jeg fik engang noget jubel over i dag. Jeg når ikke at opleve det der jubel, ved man scorer målet, fordi jeg fik det bare at vide lige pludselig, jeg bare sådan, nah, shit. Jeg sad bare og var pisse frustreret, og min UC-lort ikke virkede, så ja, tak UC. Med mindre jeg tænker jeg sponsorer mig, så selvfølgelig aldrig sket, der er ikke sket noget. Jeg elsker jer i det bedste firma i verden. Anyways, det var bare i tjern start, og så ser jeg jo hele første halvleg, som sagt, jeg nævnte det i starten, det er med længder den bedste halvleg, jeg nogensinde har set Danmark spille i min levetid. Jeg kan ikke komme på en bedre halvleg. Det kan jeg virkelig ikke. Vi sad fuldstændig på Finland, og på Belgien hedder det. Og vi skulle bare score et mål mere, og det var også den følelse, jeg sad med, da vi gik ind til pausen. Det var, prøv at høre her, nu kommer Martinez lige til at give dem en skideball. Han kommer højst sandsynligt til at sætte nogle af deres fucking verdensklasse spillere ind, og så ville vi ønske, at vi havde scoret et mål mere. Og som I kan se, vi ønskede, at vi havde scoret et mål mere, og vi havde chancen til. Vi var all over dem. Altså, ja, vi spillede pisse godt. Vi spillede så vanvittigt godt. Og Belgien havde bare absolut ingenting i første halvleg overhovedet, og det havde de jo bare heller ikke i anden halvleg, altså. Ved du hvad? Det er fandme ikke fair, at du kan hedde Belgien og stille op
med et stjernespækket hold fra målmand til angreb og alt midt imellem. Og så kan du i pausen lige hurtigt sige, hey, prøv at her. Vi smider sgu lige det brøgne ind af. Okay, måske Premier Leagues bedste spiller. Måske verdens bedste midtbanespiller. Premier League mester. Champions League finalist. Så kan man lige sætte ham ind. Og hvem har vi med? Så sætter de Axel Witsel ind. Også bare en klasse spiller. Fuldstændig vanvittig. Og så kan man også smide Eden Hazard ind. Og jeg ved godt, at Hazard ikke har haft den bedste sæson med Real Madrid. Men prøv at høre, den mand, når det kommer til landshold, så er han bare different gravy. Altså den mand, han leverer altid for det belgiske landshold. Altid. Han gør det konsekvent. Så jeg ved bare, at han kom ind. Ja, det var første gang i mit liv, jeg nogensinde håbede på, at Hazard spillede en elendig kamp. Ah, okay, også da vi mødte Real Madrid i Champions League. Men udover det, så sad jeg virkelig bare og tænkte, prøv at høre Hazard, du har været lort hele sæsonen. Kunne du ikke tænke dig at være lort? Lige en gang til. Please. Bare lige. For en god ordens skyld. Nej, okay, fint nok, mand. Som sagt, vi kommer ind til anden halvleg, hvor altså, man kunne godt se, at Belgien havde fået noget der var sket noget i den pause der, og Lukaku er bare, han er bare et monster. Han er bare et fucking monster. Altså, nøj, hvor han god, og han er bare en mundfuld for spillerne at håndtere. Det løb, han tager ved 1-1-målet. Ja, det var bare, det var voldsomt. Og det er selvfølgelig heller ikke unfair, at han vinder Man of the Match overhovedet igen. Det løb han tager ved det første mål, de scorer Belgien. Vanvittigt. Og ved du hvad? Selve 2-1-målet. Altså, nøj, hvor han god. Og hvor er det også vildt, at altså, det er så sjældent, du ser. Altså, begge Belgiens mål var virkelig godt spillet. Altså, flot opspil. Og bare flow i spillet. Og det er så sjældent, du ser det på landsholdet. Altså, fordi spillerne er bare ikke vant til at på samme måde spille sammen med hinanden. At man kan spille så flot kombinationsspil, det er... Ja, det må man tage hatten af for, når det kommer til stykket. Det må man virkelig tage hatten af for, og det gør jeg også. Altså, Belgien, ja, det viser bare, hvad han forstår mål for alligevel. Specielt Lukaku for vores forsvar. Ja, vi har ikke dyr på ham i anden halvleg rigtig. Han gav os problemer. Men stadig stor respekt til Lukaku først og fremmest. Altså, den måde, han har håndteret Eriksens situation på. Jeg har altid godt kunne lide Lukaku, sjovt nok Chelsea-fan. Men... bare at se ham håndtere det på den måde, som han har gjort med Eriksen, det synes jeg er fantastisk, og hele det belgiske hold for den sags skyld, så enormt stor ros til dem, for det er slet ikke noget der, det er slet ikke, fordi der er noget, jeg skal sidde og hate på mig, eller som helst. Jeg synes bare, det er pisse uretfærdigt, det vandt. Det er sådan set bare det, okay? Men med stor respekt til dem, virkelig også bare her ved det 10. minut, eller ikke ved det var faktisk sådan set ved det 11. minut, men det sker efter, at der er spillet 10 minutter, hvor ligesom selv dommeren går hen og lige stopper. Og hele stadion står bare klar, bare spillerne, selv dommeren gør det. Det var så smukt, så rørende. Generelt den gæsthus, der var blevet, altså der er blevet, altså der er blevet givet til Eriksen ovenpå alt det her, det er bare flot. Og det viser mig lige præcis, hvorfor bare, det som jeg også nævnte i min Eriksen video, det viser mig bare, hvorfor fodbold bare er en så fantastisk smuk sport. Altså det, når det kommer til stykket. Ja, så det var, jeg har ikke så meget mere at sige til lige det i hvert fald. Det var bare smukt, rørende. Det er virkelig, virkelig rørende. Så ja, ellers overordnet set, jeg føler sgu, spillerne gjorde det fint i dag. Alle sammen, du kan pege på flere forskellige spillere og nævne en eller anden god aktion, de havde på et eller andet tidspunkt. Jeg var overrasket over at se Mikkel Damsgaard startede, men jeg var faktisk virkelig stor fan af det. Altså, jeg er jo typen, der rigtig gerne vil se både Yusuf og Braithwaite væk fra landsholdet hurtigst muligt, og så vil jeg gerne se sådan nogen som Damsgaard, Skov Olsen osv. inden i stedet for, selv en Jonas Vind op foran. Men jeg ved selvfølgelig ikke, det kunne også godt være, at han ikke følte for at spille på grund af det med Eriksen. Vi ved, han var meget rørt af det, så... Men ja, jeg sad inden kampen og snakkede med min far, da vi så holdopstillingen. Og vi så Yusuf og Braithwaite, startede vi bare sådan... Vi sukkede bare til, at vi spurgte hinanden sådan, hvor lang tid går der, før de ikke er på landsholdet længere. Og selvfølgelig så scorede Yusuf Poulsen efter 2 minutter. Så jeg var også bare sådan, nah, jeg skulle bare holde min kæft. Men to be fair, det var ikke, fordi han gjorde det store ud over det. Braithwaite, han har en godt hovedsæt på overliggeren, men han har virkelig også nogle situationer, Braithwaite, hvor han bare skal have mere ud af det, specielt til allersidst. Han dribler, vi har en allersidste chance, legit, tiden er gået, men dommeren giver sin sidste mulighed, fordi der er lidt ekstra lagt til. Og så dribler han ind i boksen, og så vælger han bare at sende den 40 meter forbi mål, i stedet for at spille chancen større, og det føler jeg, vi har gjort flere gange. Altså, vi er virkelig ikke særlig effektive, i hvert fald. Og det er simpelthen det, der bider os i røven, og gør vi ikke får de point, som vi måske
fortjener igen. Jeg hader at sige fortjent, fordi det er der bare ikke noget, der hedder i fodbold. Men I ved, hvad jeg mener. Og ikke nok med det. Så vil jeg også sige, som sagt, jeg elskede at se Damsgaard start. Og hold nu kæft, hvor gjorde han det også godt. Han var altså, når jeg siger maskine, så mener jeg virkelig maskine på den mest bogstavelige måde. Altså, han var bare over det hele, løb frem og tilbage. Hver gang han havde bolden, så udfordrede han. Han var virkelig direkte, han var kreativ. Han var, altså, han prøvede på noget. Det var så fedt at se. Desværre så er der en aktion, og det skal der komme. I ved, jeg har lige siddet og rost ham til skyerne. Så selvfølgelig skal der komme et mand. Og det kommer her. Hvad laver manden, da han smider sig selv ned i feltet? I Belgiens straffesparkfelt, og de går ned og scorer til 2-1 bagefter. Jeg ved selvfølgelig godt, det de scorer til 2-1 bagefter er selvfølgelig bare uheldigt. Det er ikke fordi, det skal gøre. Det er ikke fordi, man skal se sig mere sur på Damsgaard, for det er jo ikke hans skyld. Men jeg kan se, jeg laver ikke engang sjov. Jeg sidder og ser den på TV, det er sjovt nok. Da han får bolden, da han opsamler den lige derinde i feltet, der kan jeg se nemlig, at der er lidt, altså den belgiske forspiller, rammer ham selvfølgelig ikke, det kunne jeg tydeligt se. Men man kan godt se, at det kunne ligne, at han ramte ham. Og jeg sidder, og jeg laver ikke sjov, jeg siger det højt, jeg siger, ikke smid dig, ikke smid dig, ikke smid dig. Manden smider sig. Altså prøv at høre, for det første, jeg kunne se det fra TV'et, at det var det mest latterlige forsøg på dig, jeg nogensinde har set. Så lige der, jeg ved han er ung, og lad det her være en lærestreg, Damsgaard, please man. Aldrig gør sådan noget der igen, for det er fandme pinligt. Hold kæft, det var pinligt. Men ikke nok med det. Selv hvis han havde snydt dommeren, så ved jeg ikke, om han er klar over det. Men der er noget, der hedder VAR. Der er noget, der hedder VAR. Så jeg er rimelig sikker på, at VAR havde gået ind og sagt, hey, prøv hør her, fam. Det er faktisk et dive, det der. Jeg ved godt, i kampen sidder, tænker man sikkert ikke over det. Og som kommentatoren også sagde, det er fristende. I get it. Men for fanden, man. Han havde en mulighed for bare at smække den ind over. Vi kunne have scoret til 2-1 der. Jeg ved godt, det er meget vis og vis, men det er bare ligesom for at fremhæve pointen. Og så går Belgien selvfølgelig ned og scorer til 2-1 bagefter. Det var, jeg var så frustreret. Men prøv at høre her. De Bruyne, game changer, da han kommer ind. Selv Hazard gjorde det godt. Axel Witsch gjorde det godt, som sagt. Men De Bruyne, han slår alt. Kæft, han var god, da han kom ind. Så stor respekt for det. Ja. Jeg tror faktisk, det var det, jeg havde at sige. Jeg ved ikke engang, nu blev det bare, det blev, som I ved, det er pukkefylen, det er bare bum, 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 vi kører igennem det hele, og sikkert er det andet, jeg har glemt. Jeg føler, jeg har været rundt omkring det meste, Eriksen, det her med, der blev klappet og så videre, trøjen, der blev vist, altså med hans store trøje på banen, inden kampen gik i gang, og holdet, der spillede godt, Damsgaard-situationen, ja. Jeg synes sgu, og jeg synes specielt også, at den her trebakskæde fungerede virkelig, virkelig godt, og det håber jeg, at vi kommer til at køre med fremover også. Om ikke andet, vi skal bare smadre Rusland, okay? Come on, der er ikke så meget mere at sige. Det her, det var fuldstændig fantastisk. Lige at bruge 20 minutter på lige at sidde og snakke kampen igennem, det var faktisk virkelig, virkelig rart. Men jeg har desværre en opgave, der skal skrives. Eksamen på mandag og på tirsdag. Det bliver spændende, men basically, jeg tror ikke, der kommer flere... jeg ved ikke, der kommer en ny video inden. Men om ikke andet... Podcast onsdag, der kommer I til at se mig med hue på. Let's fucking go. Så ja, det er back to work for mig nu, men jeg følte faktisk, det var ret nok lige med sådan en puster lige at lave noget. I stedet for at sidde og kede sig ihjel med en opgave, så lave noget, jeg faktisk nyder. Og det er at sidde og fucking waffle til alle jer, der sidder og ser med. Så ja, tak fordi jeg kan det. I er nogle kæmpe legender. Så ja, hvis jeg har set med indtil nu, mega fedt. Jeg håber, I nød det i hvert fald at sidde og se mig bare føle sådan et vamp. De sidder helt ude. Men prøv at høre, jeg er så fucking stolt af landsholdet. Det er jeg virkelig. Vi spillede godt i dag. Og prøv at høre, at de har rejst sig på den måde, de har gjort efter det med Eriksen. Det fortjener bare så stor respekt og applaus. Og det ene og det andet, man kan give dem. Så ja, come on. Bring on Russia. Lad os fucking smadre Mother Russia. Mother Rasky Putin. Og jeg skal på, hvad jeg siger, fordi ellers så kommer han sgu lige og assassinere mig. Så anyways... Det var det for den her video her, men giv mig lige en uges tid, og så er vi forhåbentlig back on the grind once again. Så let's go. Mere der er sikkert at sige end tusind tak, fordi alle som alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.